هم فیلم بگیم مهدی من میتونم برم من حالم اوکی نه من حالم اوکیه من میتونم برم من اوکی ام اگه میخوای من میرم Ambulancen her. Så nu kommer der nogen og snakker med dig. Hej. Det er en mand, der ligger her. Hvad hedder han? Jeg ved faktisk ikke. Hvad hedder du? Marty. Hvor længe siden er det startede? چرا بعد شروع شده Vi er enige om, nu hvor han sultestreger, så han ikke får noget at spise. Han har ondt i nakken. Han har ondt hvor? Kan du vise? ول کن بذار کسی نفهمه سیر صدا شده نه Er det begge arme? Nej. Er det højre arm? Ja. Ja? Men du har prøvet det før? Ja. Ja? Du har også set. Hvad er du allergisk overfor? Er du allergisk overfor noget? Hvad kan du ikke tåle? Jeg har rigtig ondt i min nakke også. Ja? Altså, mit bryst, eller brystkasse. Din brystkasse også? Ja. Er det kommet lige pludselig? Jeg trækker lige op i Ja. den t-shirt. Açıyorsun masayı. Böyle de film bilgiler. Kesinlikle. Neyse hemen gideyim. Seneye de gelir. Önceki resmi Har du ligget forkert? Nedi? Nej. Hvis der er 10 minutter på i stand. Er du Ja. Ja.